Hej, det er Jens Sandborg fra mailleverandøren.dk. Og her med et koncept, der hedder Vi er der 24/7 med G Suite datasikkerhed. Google gør rigtig meget for sikkerheden for sine kunder. Der er rigtig meget automatik, du kan aktivere. Det handler selvfølgelig om, mulighederne er der, og det er de. Og du så følger op på det. Google er super dygtig til at motivere og lave vejledninger og så videre. Også at komme med opfølgninger på unormal aktivitet, hvis der er noget på din konto. Og det er simpelthen bare at følge med og læse. Sørg for at følge vejledningerne, så kan du aktivere din sikkerhed en del mere. Men med mere om sikkerhed og G Suite, så er I velkommen til at kontakte os på 70 70 19 18 eller på vores web mailleverandøren.dk. Vi glæder os til at høre fra jer.